Vi byder velkommen til lodtrækningen Junkers Heads-up turnering. Der har været en pose med 12 lodder med 12 navne, som bliver delt op i to grupper af 6. Og så lige ryster den lidt. Og Rafa han trækker. Nu har jeg jo foldet den. Første mand i pulje 1. Nipper. Velkommen. Gruppe 1. Så tager vi første mand i pulje 2. Peter Sahl. Anden mand i pulje 1. Chip The Kid Lund. Hvor er pulje med Neller. Den crowd går nuts. Der er ikke noget. Anden mand i pulje 2. Kenneth Møting. Tredje mand i pulje 1. Erik No-Brainer Røde. Det er en gruppe. Ej, hvor vil jeg gerne i gruppe 1. Tredje mand i pulje 2. Jan Petersen. Det ligner dødens pulje i pulje 2, det gør. Kom nu, Rafa. Træk nu den pulje 1. Fjerde mand i pulje 1. Den er sgu lav på den der. Ronny Hitzinger. Nej, der sidder svinet på ferien og drummer sig. Det er der grammer, så hedder sådan noget. Det er halvt svært pulje, ikke? Lige meget, hvad man kommer i. Fjerde mand i pulje 2. Henrik, årets spiller. Ej, det er 2 jævnbyrdige puljer. Nummer 5, gruppe 1. Femte mand i pulje 1. King Lauer. Nej, en dynamitgruppe, mand. Nej, nu vil jeg i hvert fald gerne over i pulje 2. Femte mand i pulje 2. Søndergaard. Nej. Årets spiller har vi over i politiet. Sjette mand i pulje 1. Lad Gud forbyde det af mig. Gud forbyde det af mig. Nej. Rafa. Nej, pulje mand. Nej, det er helt hjernedødt, det der. Og det er Boris den sidste, hvis jeg har taget rigtigt. Sjette mand i pulje 2. Boris. Nej, nu dynamit pulje, mand. Det er rent bad på det, du kommer over i, ja. Det er nærmest ikke rimeligt, det der, jo. Nilla Røde kan vi kun overraske. Du laver også på den. Det var så afslutningen på årets lodtrækning Heads-up turneringen 2010.